Mange kender den gule engblomme fra gamle dage. Men den er blevet sjælden, for vi bruger ikke længere engene til græsning og høslet. Man kan stadigvæk finde den ved Holsted og Holmeå og ved Kongeå. Engblommen har en helt speciel bestøvning. Det er nemlig ikke alle insekter, der kan komme ind i den næsten lukkede blomst og bestøve den. Derfor har engblommen og engblommefluen udviklet en helt speciel symbiose. Blomsten er afhængig af den lille flue, der kan kravle ind mellem kronbladene og bestøve den. Fluen er til gengæld afhængig af et sted, hvor dens larve kan spise sig stor. Engblommefluen er på besøg. Den kommer ikke for at bestøve blomsten. Den kommer for at spise af blomstens nektar, som blomsten udskiller i nogle små kronblade inde i selve blomsterhovedet. Der ligger engblommefluen også sine æg, så dens larver kan spise af blomstens frø. Det kunne virke uhensigtsmæssigt for blomsten, men alt hvad fluen gør er en del af den symbiose, den fælles afhængighed, de to arter har. Engblommefluen får mad, og den befrugter blomsten med pollen fra andre engblommer. Når larverne begynder at spise af frøene, så speeder blomsten modningsprocessen op for at undgå, at alle frøene bliver spist. Engblommen har kun kraft til at modne et mindre antal frø. Så uden et besøg af den snyltende flue bliver det ikke til spiringsdygtige frø. Man har prøvet at importere engblommen til Nordamerika, men den sætter ikke spiringsdygtige frø, for engblommefluen mangler. Så forsvinder engblommen først fra en lokalitet, så får den svært ved at indvandre igen, for den er helt afhængig af, at fluen følger med.